Yum, that's good too. In. Det er den molindre, det er tår. Oh, holy shit, man. Klokken er lige 3. Shit, man. Altså, Per, skal du med til fodbold? Nej. Men du gider jo aldrig. Hvad laver du overhovedet? Jeg vinder. Lektion. Hej. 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 Det går jo ikke så godt med din karakter. Så derfor har vi valgt, at vi vil lave et forløb over flere et par uger, hvor du sådan får lidt ekstra lektier med hjem, som du så skal lave, i stedet for at spille computer hele tiden, eller PlayStation, eller hvad det nu er, du laver. Og så vil jeg bede dig om at tage en PlayStation fra ham i hverdagene. Mm-hmm. Så synes jeg også, det var en god idé, at du måske vil være lidt mere social i din klasse, i stedet for bare at sidde inde og spille i pauserne. Ja. Yeah. Jeg har din søn. Hvis du vil have ham tilbage, så giv mig 250.000. Den 7. chef, klokken 12 i parken. Ja, giv ham tilbage nu, eller så kommer jeg efter dig. Har jeg fået en forsvundet søn? Ja, det er min søn, du snakker om lige der. Ja, har du nogle billeder af din søn eller videoer, så vi kan spore ham ned? Ja, det har jeg faktisk. Det er lige her indenfor. Okay, tak. Den der farvepasser ikke til det nye omklædningsrum. Det må være fra den gamle nede i den lille gymnastiksal. Kostasus, vi skal ud herfra.
Ja! Yeah!